Goddag og velkommen til denne specialudgave af Jazz med Quiz. Denne gang så skal vi se på to specielle udgivelser. Den ene er Frollo, som jo, hvis der er en lille klokke, der ringer, der er nok nogen, der har hørt om før. Det er blot få år siden, vi sidst hørte fra ærkediakonen Frollo. Hans sidste udgivelse, Frollos Jazz Frenzy fra 1480, blev ikke vel modtaget lige godt overalt. Visse anmeldere kaldte hans udgivelse for lidt for frelst. Den har dog fået en lille trofast fanskare i det indre Paris og blev senere sat i rotation i flere kirker. Frollos aktuelle udgivelse indeholder blandt andet singlen Satans Engle. At fange en, hun er min, Esmeralda, hun er standet og bedrag. Hun er min, Esmeralda, min Madonna, og mit for dig. For hun er satans engel. Yeah. Frollos udspil er ikke noget, der får mig op at ringe. Nu skal vi til sammenligning se en anden. Det er flødebollen Phobos. Hedder den Phobos? Phoebus. Nå, Phobos. Flødebollen, der er udgivet nyt materiale. Phoebus udgivelse er som en lang kærlighedsserenade. Phoebus selv har kaldt det en pil i flæsket på den bløde jazz, som vi kender den. Og hans udgivelse, The Phoebus Kind of Jazz, er da også som at stikke ansigtet i en bordelmutters barm. Fristende, men overraskende kvælende. Numre som Jeg lægger alle ned og Min pil er min ven springer alle tænkelige definitioner af ordets selvsikkerhed. Heldigvis redder han en stor del af sejren hjem med hans udmærkede Et hjerte i verden, en sang som han hitter stort med live for tiden i duetversionen med sigøjnerpigen Esmeralda. Tænker jeg snart bliver en hel affære. Hvis du vil have mig, er jeg din i aften. Lad det stå for evigt. Lad det stå, lad det stå. Så giv mig et hjerte i verden. Vinger af mod, som så elsker og bærer. Giv mig interessantens smerte. Den ene sang, som tager løften og drømmen er der. Giv mig. Ingen af udspillene er noget, jeg vil bruge mine sparepenge på. Så hellere tage en tur til Slagelse og se Klokkeren fra Notre Dame. Det er der noget værd.